Lukas Jensen, vi slår Sønderjyske 3-0 blandt andet på to mål af dig selv. Prøv lige at forklare, hvordan du oplevede kampen. Jeg synes, det var en rigtig fin kamp. Masser af dueller til at starte på. Men jeg synes, vi får lukket godt ned for dem og formår også at skabe nogle muligheder til os selv. Og også flere muligheder, end de får skabt. Så alt i alt en super fin kamp, hvor vi får vist noget mere offensivt, end vi gjorde i Aalborg. Og få lukket rimeligt af defensivt, synes jeg. Du nævner selv kampen i Aalborg sidste uge, som egentlig også var en ok præstation, men der fik vi ikke scoret nogen mål. Hvad er forskellen på, at vi scorede 3 i dag og ikke scorede nogen sidste uge? Vi havde snakket om, at vi skulle, og inklusive mig selv, skulle forsøge at lave lidt flere dybløb og forsøge at strække dem lidt mere og tro dem lidt i baggrunden. Og det lykkedes vi jo fint med, i hvert fald både på det andet og det tredje mål. Så det var selvfølgelig nogle af de ting, og jeg synes, det defensive lykkedes jo også til tider okay med i Aalborg, men det synes jeg også var bedre end i dag. Selvfølgelig holder vi også 0 og giver ikke meget væk. Du scorer som sagt selv 2 mål. Prøv lige at fortælle os, hvad der sker i de 2 situationer. Jamen, den første er en dødbold, hvor jeg står på kanten af feltet for en gang skyld. Jeg har tit stået hjemme i det sidste halvår, men det må betyde, at jeg skal med frem nu. Så løber jeg lidt tilbage og får sparket på den, og den knækker lidt på vej derind. Og så stod 19-0, og den anden, det var en rigtig, rigtig flot bold af Marle, som ligger lige i skoen for mig, og jeg tager et dybt løb, og så sparer jeg den i kort hjørne med venstre ben. Tak skal du have. Tak for sejren. Mange tak.